Og det er fordi, det der sker, det er bare, at vi gør ikke sådan her helt til det var. Ja, kom så. Så. Der kom den. Den kommer sådan lige. Den går sådan frem. Yep. Ja, ja, ja. Så der er højre. Og så når jeg sådan en anden kan køre sådan. Prøv at brække mig sådan her. Okay. Moder og søster. Dobbler! Dobbler! Første gang jeg præsenterede det for dig, der var du helt fast. Men nu taler jeg lige med Michelle. Michelle. Din kalender, kan du huske det? Det kan jeg tror ikke, det lykkes. Det er øde der. Nej, de er færdige nu. Jo, jeg har Det lugter virkelig skal brændt. det særligt meget. Du får skæring. Det er fedt,